Først vil jeg lære jer, hvordan man laver trefodsfinten, så lad os komme i gang. Okay, første step det er, at du er nødt til at snyde forsvarsspilleren. Så det vil sige, du gør sådan her. Det er, at du er nødt til at bruge dine skridt rigtigt. Så du kan ikke bare gøre sådan her. Ja, så er der nemlig skridt. Det er sådan lidt det her. Så du er nødt til at starte. Det er lige præcis 3 skridt. Så du kan ikke bare gøre sådan her. Og så tror du klatre hurtigt. Det tredje step, det er, at du er nødt til at sådan skyde på den måde, som du sådan går på, som du går efter. Så når du laver den, det vil sige, at du ved, eller enten lave kringleskud, sådan, hvor du kommer hen sådan der, eller så kan du bare stoppe sådan der. Du skal over den, det kommer ikke om du er høj eller ikke er høj. Jeg bruger normalt sådan kringleskud. Så ja, det er sådan, hvordan det er sådan, du laver 3%.